Hej til den her video. Vi skal ned i en mørk skov. Vi skal ned i en skov. Og himlen er ikke så lys. Ja, det er ikke super godt. Det er en helt overskyet dag, så vi skal prøve at se, Jeg prøver at se, hvor hvordan meget... det går at være nede i skoven. Ja, Men, det bliver jo også lidt svært, Tobias. ja, men altså, der er hegn for alt muligt, så jeg ved ikke, om der er noget galt med skoven. Sådan, jeg mener det. Der er hegn for. Ja. Og jeg har været derinde en gang før Ja. med... Hvem er det? Mig. Ja, med dig en gang før. Ja, det gik lidt galt. Ja, fordi... Det er der, hvor jeg forstod min fod. Ja, og du blev også lidt syg og sådan. Ja, jeg begyndte at brække mig, og så snotte alt muligt. Og det, Ja, og jeg begyndte også at snotte lidt. ja, I kan allerede høre det, tror jeg. Okay, jeg kommer ned på den stille og rolige måde. Vi hopper ned derfra. Det var den nemmeste måde. Og her ligger der en død, her hvor jeg står. Og nå ja, det er mig, Lukas, der filmer i dag. der vi skal ind. Og det ser ikke så dejligt ud, men Nej, det ser også mørkt ud. men nu er vi lige på vej over en vej, så nu danser jeg lige lidt. Jamen, der er nogen, der er gået ud af den der bil. Derhen. Nej, så skal vi lige vente. Vi har lige fundet en børnelokker, og vi kan blive lukket fra ham. Prøv at se, hvor mørkt der er. Så at se. Prøv at se. Prøv at se, venner. Nej, den viser kun 20%, ikke også? Så gik videoen. Nej. Ja, men det er mig, der filmer i dag, tror jeg. I er nok for i dag. Super godt. Men kvaliteten er ret dårlig lige nu. Signalet er ved at gå. Ja, men vi kommer nærmere og nærmere og begynder at signalet at gå. Ja, hvor Det nærmere. bliver en skole. Shit, jeg kan ikke så lang tid mere, fordi